går faktisk. Jeg havde planlagt på flere uger. Jamen, det var lidt noget, når der kommer piger. Så det kunne være sådan en drengeaften. Ja, men altså... Nede, mand. Man skal score kæresten en gang, mand. Kæft, hvor langt ude, mand. Hvad skal man sige? Styr dig dog. Du står og sviner med bedst, fordi jeg står og planlagt. Der kommer en kæresten. Nå, mand. Styr mig med dig. Stop så mig, mand. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er klart. Jo, jeg forstår det godt. Ja. Ja, jeg forstår det godt. Jeg bliver nødt til at løbe. Jeg vil ses, bro. Ses. Hvorfor er det ikke hos Magnus? Ja, jeg gider sgu da ikke være over ved den fede nar, mand. Taber, mand. Fuck, jeg må løbe. Se! Shit! Nå. Så. Hej. Så. Kan vi ikke godt bruge den igen? Ja, tak for sidst. Du kan ikke bruge mig, hvis du står i legetøjsgun. Din legetøjsgun? Kan du se din legetøjsgun? Vi har projekt det. Shit! Skal du også sætte slag i ryggen? Lidt færd. Taber, mand. Hvordan kunne jeg gøre det, mand? Er du fucking sindssyg? Åh, shit. God damn. Hej, Magnus. Hvad fuck er der sket? Christoffer, han blev fuldstændig sindssyg. Du vil nok ikke tro det. Han skød mig. Han havde en pistol. Christoffer? Han skød mig lige i benet. Kom lige, så kan vi lige... noget. Hvad er det der? Er du okay? Ja, jeg har fint. Shit, det går lige ud af mine ben. Kan du komme op? Ja, jeg tror... shit. Fuck. Jeg tror, det kan klare det. Shit. Goddammit. Hvordan kan han gøre det? Han er fucking sindssyg. Ja. Hvad så? Hvad med det blod der? Ja, det er væk nu. Det der er et rimelig meget drengeværelse, du har. Ja, jeg har også fået lavet rimelig meget ophæng og fået nogle andre ting og sådan noget. Hvad skete der? Det var bare fordi, jeg kom gående dernede, og så deromme på den der stigting, og så lige pludselig, så stod han der, og så sagde jeg sådan, hej krig. Og så gik han så ud, og så havde han hænderne bag ryggen, og så lige pludselig, så siger jeg til ham, Christoffer, skal vi ikke være gode venner igen? Og så siger han sådan, hvad tror du selv? Og så trækker han bare så tager han en pistol frem, og så siger jeg sådan til ham, at du kan ikke skræmme mig med din legetøjspistol. Og så siger han, det er ikke en legetøjspistol. Så siger jeg sådan, jo det er. Ja jo, altså sådan, og det var jo en legetøjspistol. Men det var da åbenbart ikke alligevel. Og så skød han dig? Ja, så trækker han frem, og så han havde en gun. Han er 12. Jeg tror lige, jeg skal ned og snakke med ham. Ja, det må du nok hellere. For det er en god.
Det er løgn. Det er fandme løgn. Fuck. Hvad sker der? Hvorfor bliver hun så bange for mig? Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg forstår det ikke. Jamen, jeg prøver at gå derind. Hvad sker der, mand? Det er løgn. Christoffer. Fuck. Nej! Anna. Ja. Nej! Fuck! Lad nu være! Lad nu være! Nej! Hej, venner. Skrid med dig, mand. Hvad fanden snakker du om, mand? Hvad tror du selv? Hvad fanden snakker du om? Hvad har jeg gjort? Seriøst, tager du pis på mig? Jeg vil bare gerne vide, hvad fanden jeg har gjort. Det er hårdt for at vide, men du skød ham. Ej, du må være skør, altså sindssyg. Jeg vil aldrig skyde et menneske, sådan noget er jeg ikke. Og slet ikke min bedste ven. Jo, du gjorde. Skrid med dig. Nej, jeg vil ikke ud. Jeg gider ikke. Nej, jeg vil ikke ud med. Jeg kan simpelthen gå med ham. Nej. Bare rolig, han er væk. Jeg har fået noget at spise til at hvile efter den her hårde dag. Er mamma skal hjem? Ja. Lige meget. Så nu skal jeg kraftedeme igen. Hvad laver du her? Det var. Hvad laver du her? Få betalt.